I dette indslag har vi forsøgt at indfange Sankt Hans-stemningen i Frederikssund. Og vi starter i havnen, hvor dampfærgen Skælskør er ved at gøre klar til en sejltur på Roskilde Fjord. Rigtig hjertelig velkommen her til Sankt Hans-aften sejlads. Fra havnen fortsætter vi ned til Vikingespillet, som har premiere på årets forestilling, som hedder Arnulf Fenris Frænde, og alle bænkene er tæt besat med tilskuere. Oppe fra bakkekammen er der en vidunderlig udsigt over fjorden, hvor mange sejl og motorbåde har ankret op. Ombord på bådene hygger folk sig med god mad og vin. På græsplænerne rundt om roklubben er der masser af mennesker. De hygger sig med medbragt mad. Der er også mange, som tilbereder maden på en indgangsgrill. Overalt på plænerne og i strandkanten er der glade og forventningsfulde børn, som leger. Der er også mange grupper med unge mennesker. De hygger sig og varmer op til den helt store fest, så der er en rigtig god stemning. Vi er også taget smut over på Nokken for at se, hvordan fritidsfiskerne fejrer Sankt Hans. Ja, sådan ser hun altid ud. Ja, det er altid meget af vores sjov at se. Det er jo ikke, fordi vi drikker hernede, så, men vi lyder det ikke engang med dem. Altså, der er bål derovre lige om lidt.
hvis der ikke de samlede ællingerne. Jeg kunne da godt have taget landingen. Skål! Fritidsfiskernes båd står helt ude på spidsen af timen. Det er et utroligt smukt syn med solnedgangen og Kronprins Frederiks Bro i baggrunden. Fra tiden er der også et godt udsyn til bådene på den anden side af fjorden. Vi er gået tilbage til vikingespillet på Kalvøen. Efter forestillingen samles alle medvirkende oppe på bakken, hvorfra de går i fakkeltog ned til Sankt Hansbålet. Det jeg så vil sige til deres forsvar, det er så vigtigt. Sankt Hansbålet tændes ved, at alle medvirkende i vikingespillet kaster faklerne ind i bålet. Herefter var der musik, sang og Frederikssunds borgmester holdt bogetalen. Thank you.
fantastisk skue at stå her med så mange mennesker, bådene på fjorden og Sankt Hansbålet, der nu bluser. Så tak for invitationen til at holde båltale her på Kalvøen, til at være en del af traditionen omkring Sankt Hans aften på denne smukke plads ved Roskilde Fjord. Og vi er tæt på landets historie, foran os med udsigt til 1000-årige, netop stedet, hvor de 5 skibe blev fundet, og bag os den 100-årige, en vigtig del af byens historie, midt i den særlige Frederikssund-historie, som Kalvøen jo er. Det er stedet, hvor Frederikssundere gennem mere end 100 år har mødtes i folkelig fællesskab for at nyde naturen, fejre familiebegivenheder, gå til eller deltage i vikingespil, dyrke sport, gode motion og fornøjelsens skyld, eller som deltager i den hårde kamp om point. Den kamp er jo gået rigtig flot i dette forår. Og stort tillykke til en af Kalvøens solideste traditionsklubber, FIK Fodbold, der for første gang har spillet op i anden division. Tillykke med, I nu kan kalde jer divisionsklub. Byen og kommunen glæder sig til at følge jer. Og selvom byen tidligere som havde status som erhvervshavn med bådeværft, og det nu er historie, så er sejladsen det heldigvis langt fra. Rigtig mange nyder at sejle på fjorden med udgangspunkt i havnene ved Kalvøen, og også her i aften, hvor sejlerne følger traditionen og omkranser bådpladsen på allersmukkeste vis. Så det er om noget en central plads i vores by og vores kommune, som mange år, som mange hvert år søger til for at fejre netop midsommeraften. Også denne aften, hvor sommeren da for alvor har taget over. Forhåbentlig ikke kun for et par dage, men også forhåbentlig med større og blivende styrke. Nu, hvor sommerens mange traditionelle begivenheder og nye spændende initiativer finder sted. Så vi er og står lige midt i en rigtig sommertradition ved Roklubbens arrangement. Sejlerne, der har ankret op, og vikingerne, der efter en premiere på vores vikingespil, Arnulf Fenriks Frænde, nu er kommet til bålpladsen og med deres fakler har tændt bålet. Premiere Sankt Hans aften, det er nu nummer 1, så luerne kan gjalle og kalde til samling, som de jo så ofte gør i Frederikssund, når 15 lejligheder er der. Jeg er gode grunde ikke har lejlighed til at se spillet i aften, men jeg glæder mig til at se det en af de nærmeste dage, og ønsker vikingerne alt muligt held og lykke, godt vejr og et rigtig stort publikum. Det fortjener de for den kæmpe indsats af det store fællesskab, der kræves for, at denne Frederikssund begivenhed gennem snart 60 år kan blive en succes. Og fællesskabet omkring en aktivitet gør det jo netop til en berigelse at være med. Det er baggrunden, og det er hovedårsagen til succes for de arrangementer, der på imponerende vis gennemføres i vores kommuneråd igennem. Og når vi, trods tiderne skiften, og ikke til tider meget om skiften i vejr, alligevel trofast møder op til bål og samvær Sankt Hans aften, så er det i høj grad fællesskabet og samværet omkring bålet og traditionen, der bærer. Her kan hverken fyr eller blæst stoppe os, og heldigvis for det. Og selvom vi nu i 2000-tallet, hvor historie og historiebevidsthed ikke altid spiller den største rolle, så er der jo mange, der deler glæden ved at være sammen omkring den tradition, der har samlet danskerne gennem flere tusind år. Fællesskabet om midsommeraften, om bålet og glæden ved at synge midsommervisen og andre danske sommersange. Men det er jo ikke kun de lejlighedsvise fællesskaber, der tæller. Når jeg betoner vigtigheden af at holde fast i familiære fællesskaber, arbejdsfællesskaber, fælles traditioner, fælles institutioner og fælles værdier, så er det fordi, at det er roden til at være dansk. Det er det, der binder os sammen, og det er også det, der giver os det fundament og den ramme, der gør, at vi kan trives som enkeltpersoner, at vi kan træffe vores individuelle valg, træffe beslutninger og tilrettelagt vores liv, for os selv og vores familier.
Det forunderlige er jo netop, at det fælles værdifundament er grundlæggende for, at vi kan forme vores egen tilværelse. Det er derfor afgørende, at vi som samfund er opmærksom også på de grupper, der er udenfor eller på vej til at falde udenfor det samfundsmæssige fællesskab og er svært ved enten at finde eller vedkende sig de værdier, som er bærende i et demokratisk samfund. Det kræver derfor en særlig indsats, for eksempel over for borgere med anden etnisk baggrund end dansk. I særdeleshed, og desværre også en del af de unge, som ikke forstår og vedkender sig demokratiet, frihedsrettighederne og ligestillingen. Og som i alt for høj grad befinder sig ude på arbejdsmarkedet, blandt andet fordi de ingen uddannelse har. Og netop uddannelse og den manglende den er et andet opmærksomhedspunkt. Det er på høje tid, at vi for alvor får nedbragt antallet af unge, der ikke får en kompetencegivende uddannelse, som enten ikke får fodfæste på arbejdsmarkedet, eller er de første, der mister jobbet, når ledigheden stiger. 20% unge uden egentlig uddannelse kan vi som samfund ikke være bekendt. Det må være en national ambition, at langt flere kan opleve den glæde, som mange unge netop i disse dage oplever, når de med studenterhuen på kan fejre en veloverstået eksamen. Og vi har en særlig forpligtelse over for ensomme ældre, eller borgere med handicap, der ikke uden videre og med egen hjælp kan opsøge og deltage i de mange aktiviteter, som også ildsjæle på ældreområdet organiserer. I det hele taget en forpligtelse til at hjælpe til, at disse medborgere også får mulighed for i dagligdagen at leve et værdigt liv. Eksemplerne kunne være flere, men det er både en nat og en lokal opgave at sikre, at de borgere, der ikke uden videre en del af fællesskabet og de fælles værdier, får en mulighed for at blive det. Det bliver en særlig udfordring, også i disse år. Finanskrisen har sat sin spor og betyder, at hverken staten eller kommunernes økonomi er så rummelig, at alt kan organiseres via en ekstraordinær offentlig indsats. Der bliver altså brug for, at vi, der er en del af fællesskabet, medvirker til, at dets værdier udbredes til dem, der er udenfor. At vi hver især gør vores indsats for, at det skal lykkes. Et budskab, der bestemt må være plads til her, hvor vi i aften fejrer vores midsommerfællesskab, hvor vi står og venter på, at sommeren for alvor skal blive rigtig sommer. En af den slags, hvor vi kan nyde solen og ferien, når den kommer, hvor vi kan nyde det gode med venner og familie, det der forhåbentlig bliver plads til. Med disse ord og efterfølgende med mere musik og sang, vil jeg have lov til at ønske jer alle sammen rigtig god sommer.